øvelse er bakke. Der er mange forskellige måder, man kan lære sin hund at bakke på, men jeg har valgt at bruge den måde, jeg har lært min egen hund at bakke på, og den kaldes free shaving. Når vi bruger free shaving, så udnytter vi det her, vi har lært vores hund at tage initiativ i træningen og at byde ind. Så det jeg egentlig gør, er, at jeg gør ikke noget. Jeg stiller mig og venter afventende på, at hun tilbyder noget adfærd, som jeg ønsker at klikke for og give hende en belønning. Så jeg står bare, jeg giver ikke noget signal, fordi hun ved ikke, hvad bakke betyder endnu. Så jeg står og venter. Og når hun så tager her til at starte med, for eksempel, vil jeg gerne belønne bevægelse af hunden. Det er det første skridt, er, at hun finder ud af, at det er noget med mine ben at gøre. Så jeg står op foran og belønner hende for at bevæge poter, og så kan jeg begynde at kræve lidt mere, at bevægelsen af poter skal være baglæns. Det vil sige, at hvis hun træder frem, så markerer jeg ikke, men hvis hun træder tilbage, så markerer jeg. Og på den måde bygger man mere og mere på, så at vi kan begynde at kræve et skridt baglæns, to skridt baglæns og tre skridt baglæns, indtil hunden kan bakke. I skal være opmærksom på, når I belønner jeres hund, så forsøg at belønne hende ved hunden, så hunden bakker og I går frem og belønner, eller at I kaster en godbid. Så på den måde forholder vi hunden i den bagudgående retning. Nu kender Aya øvelsen, så hun vil tilbyde den hurtigt, fordi, og det er noget, som hun er meget glad for, så det er sådan en, hun gerne vil lave. Så derfor vil hun starte med at tage en hel del mere skridt, end de gør, når de lige har indlagt øvelsen. Så lad os lige besøge. Så jeg starter med at få hende ind foran mig, så jeg har hende stående foran mig. Og så stiller jeg mig bare og venter. Ja, og så markerer jeg i det sekund, hun laver noget i den retning, jeg ønsker. Ja, hvor dygtig. Nu trækker jeg Aya tilbage igen for lige at være med i videoen, men den skal ikke vælge hen med mig. Ja. Super. Ja. Og når I begynder at skulle have mere skridt på, når hunden har fundet ud af, okay, jeg får belønning, så jeg tager et ben tilbage, så tilbage holder I bare jeres klik. Fordi så vil hunden tilbyde noget mere adfærd. På den måde får vi de to skridt mere. Yes. Og når jeres hunden kan, så bygger I selvfølgelig mere og mere på, indtil hunden kan tage de her 6-7 skridt, eller hvad I ønsker. Så kan I begynde at sætte signal på adfærd. Og det gør I ved, at I gør lige træner. Starter træningen ligesom I plejer. Belønner hunden for bare at bakke af sig selv. Og så begynder I at sige jeres bakkesignal. Det kan være bakke for eksempel. Imens hunden udfører adfærd. Så til at starte med, så imens hun bakker, så siger vi bakke. Og så begynder vi at sætte adfærden tidligere og tidligere. Så at den så måske kommer lidt i sekund, hun skal til at begynde at bakke. Og så kommer før hun bakker. Så lad os lige prøve det. Ja. Bakke. Ja. Bakke. Super. Og så kan jeg begynde at trække den. Og så holder jeg øje med, hvornår hun går i gang med at bakke. Bakke. Ja, så den kommer lige mens hun starter. Super. Og så til sidst kan jeg gøre det på en kommand. Bakke. Super. Bakke. Det er det. Ja. Så det er sådan, vi kan indlære bakke ved at bruge vores hunds tilbud af adfærd. Så forsøg det derhjemme. Når det er en rigtig fed måde at træne sin hund, for vi får en rigtig aktiv hund, der deltager i træningen. Og selv er med til at gøre øvelsen til noget, fordi at vi laver ikke noget, vi venter bare på, at vi kan belønne deres adfærd. Yes, og så forhånd.